Roskilde Domkirke er et helt unikt bygningsværk, der fortæller om tidernes gang, stilarternes vekslen og om de forskellige strømninger, der har præget vores samfund igennem mere end 1000 år. Udvendigt mødes blikket af de utallige forskellige stilarter, indvendigt overraskes man af mængden af kister og gravmonumenter. Faktisk har der ligget hele tre kirker på samme sted, inden Absalon grundlagde den nuværende kirke i 1170. Den oprindelige trækirke blev grundlagt af Harald Blåtand i vikingetiden. Derefter bygger dronning Estrid en kirke af sten, som kort tid efter bliver erstattet af en endnu større stenkirke, som kan deltage i kapløbet om ærkebispesædet i Norden. Det bliver dog Lund, der løber med titlen. Denne kirke får kun lov at stå i mindre end 100 år, før biskop Absalon kommer til, og mener, at Roskilde fortjener en domkirke bygget i tidens nyeste byggestil, mursten. Og det bliver starten på den kirke, der ligger her i dag. Men Absalon når kun lige at sætte byggeriet i gang. Kort efter flytter han nemlig til Lund, hvor han er blevet valgt til ærkebiskop. Så byggeriet bliver færdiggjort af hans nevø, Peder Sunes søn. Han er uddannet i Paris og har set de vældige franske gotiske katedraler, som for eksempel Notre Dame i Paris. Sunes søn beslutter at ændre Absalons byggeri efter de nyeste franske forbilleder. Roskilde Domkirke bliver et af de første eksempler på fransk gotik uden for Frankrig nogensinde. Roskilde Domkirke ser nu ganske særlig ud, men mangler en særlig betydning. Lund er jo ærkebispesædet, hovedstaden er for længst flyttet til København, men biskoppen i Roskilde, Peder Jensen Lodehat, finder på, at han vil gøre kirken til kongernes og dronningernes begravelsessted. Den tradition starter han i 1413 ved simpelthen at kidnappe Margrethe den Førstes lig og begrave hende i Roskilde ved en stor fest. I dag er det ikke kun de gotiske træk, der karakteriserer Roskilde Domkirke. Sidenhen er der blevet bygget til i øst og vest. Alle kongerne og dronningerne har hver især vil begraves i det prægtigste, fornemmeste kapel, man har kunnet forestille sig på deres tid. Derfor er kirken i dag et sammensurium af alle mulige forskellige arkitektoniske stilarter. Her ligger Christian den 3. for eksempel ved siden af sin søn Frederik den 2. i et storslået marmormonument. Efter renæssancens smag er det udformet som et lille antikt tempel. Christian den 4.'s begravelseskapel på kirkens nordside er opført i nederlandsk renæssancestil. Frederik den 5.'s nyklassicistiske gravkapel er fra slutningen af 1700-tallet. Op igennem tiden er ikke mindre end 21 konger og 16 dronninger blevet begravet her. Den seneste tilbygning er Frederik den 9.'s begravelsesplads, som blev taget i brug i 1985, ligesom de andre kapeller er også dette bygget i den tids hotteste formsprog. Så selvom Roskilde Domkirke hverken ligger i hovedstaden eller er et ærkebispesæde i Norden, genvinder den en del af sin storhed, da den for alvor bliver mausoleum for det danske kongehus.